La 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 la. Så var jeg lige skulle lægge sådan, tage sådan en snaps af flaske. La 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 la. Anden omgang så ligesom også længere tid end første omgang, ja? Den er også 1:45, før vi kom under bæltestedet, men vi kom derned. Mit skævetårn. Så tager jeg min løg, dem har jeg ordnet. Nu ser jeg en lillefingers tykkelse, det kan jo variere rimelig meget. Og så ruller man den ud i lange pølser. Jeg har kommet den op i sprøjteposer med en... Okay, jeg skulle til at sige dysse. Så. Nu er jeg faktisk ikke for fin til at smage på min fart. Småkage, ja. Frikadelle. Har I en dessert, der ikke føder så meget? Nej, det har vi ikke. Jo. Nu er min flæskesteg færdig i ovnen. I ovnen. Jeg havde sådan en lille teenage-knæk i stemmen. Nu er flæskestegen klar i ovnen. Nu er... jeg skal have en pande. Det har jeg. Jeg sætter den bare lige op. Kan vi lige lave det om, for jeg står og kigger på dig og ikke på kameraet. Det er meget sjovt. Le grand panier. Så er der en, der har brugt den til at slå søm i gulvet med den her. Behind the scenes, du laver nu. Ja. Æbleskiver. God damn it, Kirk Hammett, it's good.